Skal vi sætte derhen også i filen her retning? Hvorhen? Det er et valgarrangement, hvor vi har inviteret forskellige kandidater fra forskellige partier til at komme og debattere med vores beboere og med borgere. Jamen, velkommen til jer alle sammen. Både til kandidaterne og til beboere og borgere. Og rigtig, rigtig fint, I havde tid, lyst og lejlighed til at komme herud. Når nu EU-domstolen generaladvokaten meldte ud, at loven er direkte diskriminerende og stigmatiserende, men alligevel har politikerne valgt, at den proces skal fortsætte, indtil Østerlandsret har truffet beslutningen. Men hvor er rettidig omhu, som vi hører mange steder fra politikerne, til at stoppe op, så vi ikke skal rive flere almindelige, billige boliger ned til almindelige borgere? Jeg vil sige, at jeg står jo fuldstændig bag beslutningen om at indføre en ghettolov, for vi havde altså behov for, at der blev brudt op i nogle af de parallelsamfund, som vi havde blandt andet her i byen. Der kommer en dom fra EU-domstolen, der siger, at der taler om diskrimination, så er det jo et af det ufatteligt, at man overhovedet lavede den lovgivning, og den rammer jo ikke kun etnisk skævt, den rammer også socialt skævt. At man ikke tager bestik af den dom, og selvfølgelig retter ind. I forhold til hele parallelsamfundsproblematikken, jeg savner egentlig et Christiansborg, der er mere opmærksom på nogle af de parallelsamfund, som er ved at opstå alle mulige andre steder. Jeg bor i Valby Maskinfabrik, som er sådan en nybygget område, hvor huslejen er jo over 10.000 alle vegne. Altså, det vil jeg da kalde for et parallelsamfund. Jeg bliver ved med at snakke hele tiden om Mjølnerparken, fordi vi sidder jo herovre, og den her ghettolov, altså, den har ramt så skævt, som den nu kan ramme. Men i bund og grund, så virker det som om, at der har været ligget en bagtanke, der hedder, at der er nogle kapitalfonde, der skal ind. Der er nogle boligspekulanter, der skal ind. Priserne er fløjet, og det er jo ikke noget, der kommer ud i det blå luft. Det må der have været planlagt på forhånd. De billeder, der er sat op der, som I kan se, det er nyrenoverede boliger her i Mjølnerparken. Splinter nyrenoverede boliger. Og selvom der er opstået de her problemer, meget kort tid efter, at familierne var flyttet tilbage i de her boliger, så lader man familierne bo i der til næsten 9-10 måneder med deres børn i de her boliger. Selvom lovgivningen siger, at boligorganisationen skal sørge for en anden bolig, indtil at problemerne bliver løst. Det, der foregår med de store almennyttige boligselskaber, er jo faktisk ret beskæmmende. Jeg synes, at de et langt stykke hen ad vejen er blevet en, skal vi nærmest kalde det, en stat i staten, som agerer fuldstændig, som de har lyst til. Men jeg synes simpelthen, at demokratiet virkelig, virkelig halter. Så må jeg også bare sige, at så ser jeg også en eller anden form for uskøn alliance mellem de her boligselskaber og forvaltningen. Jeg tror, der er lidt for mange mennesker, der kender hinanden lidt for godt. Jeg tror, det er det, vi kalder godt gammeldags pamperi. Tak. Jeg vil bare lige runde af til sidst. Jeg siger, med jeres indstillinger og holdninger til tingene, så vil jeg hjertelig ønske, at de alle sammen bliver valgt. Skal vi give alle en hånd? Så jeg synes, det gik rigtig fint. Det synes jeg. Der var jo nogen, som talte udenom som politikersvar, men ikke rigtig svarede på det, der blev spurgt om. Det tyder altså ikke på, at de vil vise, at de er voksne nok til at se øjnene af det, de har gjort mod så mange mennesker, som er blevet tvangsudsmittet i deres hjem. Det har været ulovligt, sådan som det tyder på.